Du er så smuk, og jeg elsker at ligge og kigge på dig, især på din krop, som ligger så perfekt ved min side. Jeg ligger og kigger på dig, fordi du er min nu. Vi er hinandens, du og jeg. Vi ligger her sammen under stjernehimlen og under mit varmt tæppe. Du er så smuk, når du ligger her ved min side. Du er noget af det mest yndige, jeg har set. Du er så perfekt som ingen anden. Vi ligger her på taget, du og jeg. Ingen kan se os herfra, og ingen kan høre os. Ingen kan kun høre os kalde. Det er heller ikke meningen. Her skal kun være os. Det er vores lille hjemmested. Jeg bryder mig ikke om stjernerne her. De er alt for store. De skræmmer mig. Det er som om de dømmer mig for det, jeg har gjort. Det, jeg skal til. Og det kan jeg altså virkelig ikke lide. Du er så smuk. Jeg fortryder ikke mine synder. Jeg ved, det er det, der er meningen. Det er det, der er vores skæbne. Og jeg fortryder intet. Jeg gør det kun, så vi kan være sammen. For altid. Det var det, du ville, ikke? Det var det, du sagde, du ønskede. Var det ikke? Jeg kan godt lide stillheden. Siger man ikke, at stillheden kommer før stormen? Denne stillhed, den er befriende. På dette tidspunkt er der næsten ingen biler og næsten ingen mennesker. Her er stille og her er mørkt. Sådan som vi kan lide det. Du og jeg. Her er også lidt koldt. Det er derfor, jeg tog tæppet med. Så du ikke skal fryse. Ligger du okay? Er alle dine drømme og ønsker gået i opfyldelse nu? Hvis jeg stopper med at snakke, vil du så være sammen med mig igen? Bare en sidste gang? Eller vil du bare ligge i fred? Jeg synes, verden den er ond. Og jeg synes ikke, verden fortjener noget så smukt og perfekt som dig. Det er derfor, jeg gør det. Det er derfor, vi er her nu, du og jeg. Her kan ingen finde os, og her er det kun os to alene. Verden, den har ikke behandlet ordentligt. De vil bare af med dig. De ser ikke det smukke og perfekte, som jeg gør. De vil bare lege med dig og prøve dig af. Det vil jeg aldrig gøre. Jeg vil aldrig se at gå igennem prøvelser, som intet menneske vil kunne gennemgå. Det er derfor, vi er sammen. Det er derfor, jeg har taget under mine vinger, så vi kan flyve væk sammen. Kun du og jeg. For altid. Jeg håber, du kan forstå mig. Forstå, hvorfor jeg gør dette. Det er jo kun fordi, at jeg faktisk elsker dig. Fordi du er det eneste, jeg har tilbage. Ingen kan behandle dig dårligt. Ingen vil kunne træde på dig nu. For nu er det kun dig og mig. Altså, du ved, lige nu er det jo kun dig, men snart er du sammen med mig igen. Jeg skal bare ligge tæt hos dig en sidste gang. Kys dine læber en sidste gang. Røre dig en sidste gang. Jeg siger ikke farvel. Det må du ikke tro. Jeg ser dig jo snart igen. Bare et andet sted. Det sted vil være som paradis for os to. Der vil ingen kunne røre os. Det vil kun være du og jeg. Det er det sted, vi kan starte forfra, som du sagde, du ville. Du sagde, du ville starte forfra, ikke? Du sagde, du ville have en ny begyndelse. Gjorde du ikke? Altså, jeg forstår altså ikke jer piger. Og slet ikke yngre piger som dig. Men du er også noget helt særligt. Du er ikke som alle de andre. Du er den sidste, jeg vil få. Den sidste, jeg vil tage. Du er den sidste og den eneste, der vil få mig helt. De andre, de var jo bare prøvelser. De var jo kun sjove eksperimenter. Her er virkelig fredeligt. Du er også meget mere stille nu. Du siger ikke så meget mere. Langs gaderne er der få gadelygter, der lyser natten op. Det er ret flot heroppe fra. Det er en synd, du ikke kan se det. Der er også en telefonboks dernede. Det er den, du ringede fra tidligere i dag, da du sagde farvel til dine forældre. Det var ikke en sjov samtale, var det vel? Nej. Men du er glad nu, for du er sammen med mig. Og nu vil det kun være os to, du og jeg. I morgen, ja, der vil de komme og finde os. Men vi vil ikke være vågne. For der, hvor vi er, der bliver det ikke morgen. Der vil solen blive ved med at skinne, og vi vil være sammen hele tiden, dagen lang, uden afbrydelser. Og uden at lege i mørket.
Men i morgen vil de finde vores kroppe. Jeg skal nok gøre, så de vil. Du ved, jeg vil give dem et tegn. Ja, du har også været savnet i et stykke tid. Jeg tror gerne, de vil vide, hvor du er, og hvem du er sammen med. De forældre vil sikkert også gerne finde dig og vide, at du har det godt sammen med mig. Jeg har lagt brev. Det brev, vi snakkede om. Kan du huske det? Der hvor vi fortæller dine forældre, hvad vi har lavet sammen. Jeg tror gerne, dine forældre vil vide det. Jeg tror gerne, de vil vide, hvad du har gået og lavet de sidste par måneder. Hvorfor skulle de ikke ville vide det? Du har haft det godt sammen med mig. Vi har da hygget os. Du er. Har vi ikke? Det kan godt være, at du er lidt ung. Men du er jo glad for mig. Jeg tror, jeg vil stoppe med at snakke. Du vil sikkert også gerne sove lidt. Eller, ja. Jeg må også snart gøre det færdigt. Jeg kan se solens stråler snart begynder at vise sig i horisonten. Du har altid været glad for at se solen. Det er ikke dejligt at kunne være et sted, hvor solen altid skinner. Jeg vil lige gå ind og hente det. Du bliver her, ikke? Haven er dejligt til det. Jeg vil gøre det nu. Det er nu, jeg gør det. Husk, at jeg kun gør dette for at være sammen med dig. Så vi kan være sammen for altid. Du og jeg. Okay, jeg gør det. Jeg hopper. Ja, du skal ikke blive bange. Du vil ikke kunne se mig. Men rebet, det holder mig. Så du skal ikke være bange. Du skal ikke være bange for, at jeg rammer gaden. Det gør jeg ikke. Vi ses på den anden side. Vi ses der, hvor solen altid vil skinne. Der vil vi endnu en gang være sammen for altid. Du og jeg.